samtidig med, at vi har denne her utrolig alvorlige situation, hvor store dele af Mellemøsten er i kaos, og millioner af mennesker er drevet på flugt, har den amerikanske konfrontationspolitik skabt endnu et sikkerhedspolitisk mareridt. En konfrontationspolitik, som er rettet mod Rusland primært, men også imod Kina. NATO og USA's inddæmning af Rusland og afholdelse af militære øvelser op langs Ruslands grænser har ført til en så alvorlig situation, at eksperter verden over advarer om den overhængende fare for, at dette vil kunne føre til 3. verdenskrig. Det vil i princippet betyde en atomkrig, og derfor den potentielle udslettelse af hele den menneskelige civilisation. Derfor er der et akut behov for, at disse provokationer ophører øjeblikkeligt, og vi i stedet for finder holdbare politiske løsninger, som vil kunne sikre freden og vores allesammens fremtid. Selvom at vi i Danmark allerede har indgået sanktioner mod Rusland, og som mest af alt har kostet vores landmænd dyrt, så er der politikere her i landet, som stadig mener, at vi skal involvere os mere direkte i konfrontationen. Det kunne man blandt andet forstå på Lene Espersen, da hun for omkring et års tid siden sagde, at hun mener, at Danmark skal opgradere sine fregatter for et milliardbeløb, så de kan indgå i USA's missilskjold imod Rusland. Der ses i det hele taget i disse dage, i Danmark og i resten af Europa, en stigende militarisering, som går hånd i hånd med den politiske vilje til at bruge stadig større og større summer af penge på krig og oprustning. Det er en bizar situation, hvor politikerne er villige til at bruge 30 milliarder på kampfly, altså 30.000 millioner, men påstår, at kassen er tom, når hospitalerne mangler 500 millioner for at få udgifterne til medicin til at hænge sammen. Ønsket om den stigende militarisering af Europa så særligt tydeligt tilbage i marts, da EU-kommissionens formand, Jean-Claude Juncker, fortalte, at han ville have en fælles hær, som EU skulle have kommandoen over. En hær, som han sagde, der med kort varsel kan sættes ind og forsvare Europas interesser. Det var ikke et ønske, han var alene om, og han fik opbakning fra lande som Tyskland og Frankrig, så der er ingen tvivl om, at stærke kræfter i EU ønsker en fælles hær under EU's kommando. Dengang kunne man herhjemme i aviserne læse, at både regeringen og oppositionen var imod det, og at politikerne stod i kø for at skyde forslaget ned. Nu, omkring et halvt år senere, kan man læse, at regeringen og et flertal i Folketinget ønsker at afskaffe forsvarsforbeholdet. Og at vi højst sandsynligt kommer til at skulle have en afstemning om det i den kommende tid, efter at afstemningen om retsforbeholdet er overstået. De siger, at forsvarsforbeholdet begrænser Danmarks mulighed for at deltage i fredsbevarende operationer, men fortæller ikke noget om, at afskaffelsen af forsvarsforbeholdet vil betyde, at deltagelse i en fælles EU-hær vil være obligatorisk for Danmark. Derfor er det selvfølgelig en rigtig dårlig idé at afskaffe forsvarsforbeholdet, hvis man vil sikre, at Danmark ikke kommer til at skulle indgå i en fælles EU-hær under EU's kommando. En fælles EU-hær vil være dårligt nyt, ikke mindst for freden i verden. En hær, som er hævet over de nationale medlemsstater, og som kontrolleres af EU-topfolk, der vil kunne sende hele Europa i krig med en enkelt beslutning, er ikke, hvad verden har brug for. EU-projektet er i det hele taget løbet løbsk, og der kan ikke længere være tvivl om, at det hele tiden har handlet om meget mere end bare en handelsunion. EU-projektet har nemlig handlet om lige præcis det, som alle tilhængerne ellers altid har sagt, at det ikke gjorde. Nemlig at skabe en forenet europæisk superstat, hvor al suverænitet er overdraget til EU, og alle
når al national selvbestemmelse er fjernet, og alle beslutninger træffes i en overnational europæisk regering. Derfor skal vi selvfølgelig stemme nej til afstemningen om retsforbeholdet. Og vi skal stemme nej i en kommende afstemning om afskaffelse af forsvarsforbeholdet. Vi skal have samarbejde mellem suveræne nationer og ikke et EU-diktatur. Men vi skal ikke bare have et europæisk samarbejde. Vi skal have samarbejde med hele verden og række ud og tage fat i alle de samarbejdspartnere, som vil være villige til at arbejde for fred og menneskelig udvikling. Lige nu har BRICS-nationerne allerede gang i en lang række ambitiøse projekter, og deres erklærede mål er at løfte levestandarden for en stor del af jordens befolkning gennem samarbejde og infrastrukturprojekter. Det er i den ånd, Danmark og Europa også skal følge. Vi skal arbejde for at sikre freden, og vi skal skabe forandringer, som er med til at løfte levestandarden for jordens befolkning. Vi kan ikke bombe os til fred og demokrati. Det har selv folk som Anders Fogh måtte erkende offentligt. Derfor er det også på høje tid, at vi skifter kurs og finder en anden vej. Det er blevet tid til fred. Tak skal I have. Situationen for kurderne i Syrien og Tyrkiet og sætte det ind i en international sammenhæng. Værsgo, Jati. Kære kammerater og kære ansvæller for den internationale solidaritet. Vær hilset den fælles kamp imod krig og kø og krigsfly. Jeg bringer her hilsner fra de tapre kurdiske kvinder og mænd, der stod imod islamisk stats drabsmaskineri ved årsskiftet. Jeg taler på vegne af et folk, som i dag står sammen med danske demokratikræfter
ærefulde indsats i forsvar af frihed, demokrati og ligestilling, som gør, at jeg kan stå her i dag og tale om et håb for resten af Mellemøsten. Jeg er netop vendt hjem fra Kobane i Rojava i det nordlige Syrien, hvor en heroisk revolution har taget fat og ikke kender nogen forhindringer. Kobane er samtidig en kvinderevolution. En kammerat fortalte mig, mens jeg var dernede, at der under IS' belejring kun hørtes kvindestemmer i radio. Kurdiske kvinder. De var kommandanter, og de var krigere. Og i dag tager de vare på at opbygge et samfund baseret på ligestilling, demokrati og økologi. Vi kalder dette projekt for demokratisk konfederalisme. Og det er over et årti udarbejdet af den kurdiske folkeleder Abdullah Öcalan, den kurdiske Nelson Mandela. Parlamentsvalget denne dag mistede AKP mandat til at danne regering alene, i det Folkenes Demokratiske Parti, det pro-kurdiske HDP, mastede sig over verdens højeste spærregrænse og kom ind i parlamentet med 80 mandater. For Erdogan blev det enden på drøm om et nyt præsidentielt system og dermed incitament til at gå i politisk, økonomisk og militært krig mod det kurdiske samfund. Og i kølvandet på en fiasko i søen efter en koalitionsregering, håber AKP nu at gå til valg under borgerkrigslignende tilstande for at tvinge sig med magt til den nødvendige mandat. Den 24. juli, og sidenhen har mere end 70 krigsfly kastet en byge af bomber over de kurdiske bjerge, hvor Kurdistans Arbejderparti PKK har sine baser. Kurderne har svaret tilbage med punktangreb på politiposter i byerne og strategiske militærposter op i bjergene. Hidtil har Erdogans krigsmaskineri kostet mindst 600 tyrkiske soldater og politibetjente samt 50 guerillaer og 100 civile livet. Erdogans konfliktoptrappende udmeldinger og verdenssamfundets tavshed medvirker til, at konflikten er nået til et stadie, hvor masse ødelæggelse imod kurdiske byer, drab på civile samt tortur på kurdiske liv er blevet dagligdag. Erdogan og AKP har fremprovokeret en stemning i Tyrkiet, der nu er eskaleret med, at fascistiske og nationalistiske grupper protesterer og danner løsningsgrupper mod kurdiske borgere i landet. Bandelignende grupper terroriserer civile kurder ved at angribe boligkvarterer i forskellige distrikter i storbyerne Istanbul, Ankara, Konya osv. Dunkle grupper, der fremstår nationalistiske, men som menes at have organisatoriske forbindelser til AKP, deltager i koordineret angreb på kurdiske civile, butikker, huse og virksomheder og siden mere end 100 HDP-kontorer inklusive hovedkvarteret i Ankara. Disse angreb har stået på de sidste 72 timer. Før parlamentsvalget den 7. juni sagde den tyrkiske præsident Erdogan, giv os 400 mandater, og alt vil ske på fredelig vis. Han fik ikke sine 400 mandater, og landet er altså nu i brand. Mennesker dør på begge sider, og landet er på randen af borgerkrig. Den kurdiske by Dizle er i undtagelsestilstand. Byen er omringet, og der meldes om kampe mellem de tyrkiske styrker i hele byen. Indtil videre er flere civile omkommet, og der er ingen forsyninger om brød, medicin eller lignende, der kan leveres til byen. Syge og sårede personer kan ikke komme på hospitalet, hvor det militæret og politiet nægter det. Selv døde tillader man ikke at blive begravet. I går kunne man læse om en pige, som blev dræbt af en snigskytter, og som moren havde opbevaret i en fryser, for at livet ikke skulle gå i forrådnelse. HDP's parlamentariker er i talestund i færd med at prøve at komme ind til byen, men myndighederne har sat hele maskineriet i værk for at forhindre dette.
kurdiske oprørsstyrker og tyrkiske soldater optræffes, og der meldes om døde på begge sider dagligt. Før den 7. juni troede alle på, at den brede løsning var nær. Nu er der regulær krig. Hvorfor? Fordi én mand væltede forhandlingsbordet og ikke sit flertal. Siden begyndelsen på krigen mellem den tyrkiske stat og det kurdiske folk for 32 år siden, er det første gang, at sådan begivenheder, der mere end alle de her systematiske pogromer mod kurderne, finder sted i Tyrkiet. Erdogan og AKP har direkte, eksplicit og bevidst fremprovokeret racistiske og nationalistiske optøjer rettet mod kurder. Forleden gav Erdogan en officiel ordre, der giver politistyrken lov til at skyde civile, hvis de anses for at være en trussel. Han opfordrer også offentligheden til at indgive informationer om andre civile, der skulle virke mistænkelige. Det er derfor, kære kammerater, at jeg står her på vegne af sammenslutningen af kurdiske foreninger i Danmark, FEKUR, og vi opfordrer alle kammerater, det internationale samfund, til at stå sammen med kurderne i lyset af disse begivenheder og stå imod de her koordinerede angreb for at handle øjeblikkeligt og forhindre den her nye sultan at vokse. Forhindre Erdogan i etableringen til den nye neosmaniske sultan, som han mente skulle stå og være eksempel for resten af Mellemøsten. Til ham har vi at sige, er det Alan Kurdi, som skulle i land i den tyrkiske kyst ud i Bodrum, der er et eksempel på en ny demokratisk styre i Mellemøsten? Er det de hundredvis af kurdiske emigranter, der tvinges igennem Tyrkiet, som om de er tredjeklasses mennesker, der skulle være eksempel på et nyt system i Mellemøsten? Er det forsøg på at eliminere folkevalgte 13%, 80 mandater, der er valgt ind stort set over alt på Tyrkiet? Det kurdiske parti HDP har valgt mandater i samtlige tyrkiske byer stort set for netop at præsentere den fælles stemme for demokrati, ligestilling, og det er det landet, som Tyrkiet har brug for. Det er demokrati ikke alene for kurder, men det er ligestilling for alle samfundets dynamikker og alle aktører i det civile samfund i Tyrkiet. Det er derfor samtlige dynamikker i Tyrkiet kalder på, at det er ikke med Erdogan løsningen sker. Kurder havde også en tro på for nogle år siden, at Erdogan måske kunne blive en ny stemme, måske et nyt ansigt i Tyrkiet, men det er gået op for os, og det er gået op for resten af civilsamfundet. Det er ikke med Erdogan, det er ikke med den igangværende tyrkiske AKP-administration, at der kommer fred i Tyrkiet, og der kommer fred i Kurdistan. Førhen der kommer fred i Kurdistan, kommer der ikke mere stabiliseret dynamikker i Mellemøsten. Det er derfor, vi også mener, at en afmilitarisering af Kurdistan er også et skridt på vej mod en mere demokratisk løsning på flere af Mellemøstens problemer. Vi skal afmilitarisere området. Der skal ikke flere krigsfly til Mellemøsten. Stort tak, kammerat. Sådan! Så kort kan det siges. Men jeg vil alligevel gerne uddybe hendes forklaring lidt. For det er så vigtigt, at man virkelig forstår, at uden sandhed får vi ingen fred. Medierne skal holde øje med magten. De skal være demokratiets vagthunde. Og de skal fortælle os sandheden. Men det gør de bare ikke. I hvert fald ikke altid. For den egentlige magt ejer dette storslåede propagandaapparat og bestemmer, hvad der skal gentages igen og igen, og hvad der er tabu. Magteliten består af en gruppe tæt forbundne multinationale selskaber, der styrer de informationer, der kommer ud. I 1961 advarede USA's daværende præsident Dwight D. Eisenhower i sin afskedstale om et enormt militært kompleks og en kæmpe våbenindustri, der var den egentlige skjulte magt bag USA's politiske beslutninger. Det er denne magt, der ustandsligt igangsætter krige og forlænger dem i det uendelige. USA er i uafbrudt krig. Det betyder død og ødelæggelse for millioner,
men det betyder også en konstant strøm af profit til de firmaer, der producerer alt fra ubemandede droner til støvler og tørklæder. Milliardkontrakter er for eksempel netop indgået mellem den danske våbenindustri og Lockheed Martin, der som bekendt producerer de angrebsfly, vores politikere så gerne vil have. Jamen, hvorfor skal vi have dem, spørger vi, som den lille dreng spørger sin mor. Fordi vi skal bekæmpe fjenden, lyder svaret. For underligt nok opererer fjenden altid i områder, hvor der er store olie, gas eller uranforekomster. Eller hvor der skal trækkes rørledninger. Eller hvor opiumsmarkerne blomstrer. Hvorfor forsøger medierne at få os til at tro på disse blodtørstige og korrupte magthavere? Magthavere, der står bag og som er så fulde af løgn. Kendsgerningerne er der jo. Beviserne er der. De er ubestridelige. Jeg skal nævne nogle af de mest åbenbare. De løgn for os med baggrunden for Vietnamkrigen. Det har daværende forsvarsminister Robert McNamara indrømmet. De løgn lyver stadig om mordet på præsident Kennedy. Enhver kan se, at han blev skudt fra flere vinkler. Hans obduktionsrapport er stadig, nu over 50 år efter, forseglet. Man løg om mordet på Martin Luther King. Det er for længst blevet bevist, at magtfulde kræfter stod bag. I 60'erne og 70'erne blev en række terroraktioner udført af CIA og NATO i blandt andet Tyskland og Italien. Den blodigste var en bombeeksplosion, der dræbte 80 mennesker på Bologna Banegård. De påstod, det var den yderste venstrefløj, der stod bag, men det var løgn. De løg om Iraks masseødelæggelsesvåben. Men løgnen blev gentaget i det uendelige i alle vestens medier. I dag er Irak i total opløsning. Jamen, vi troede jo, siger Anders Fogh og Per Stig Møller. Eller også er der andre, der bestemmer. Et stort dansk rederi har for eksempel tjent 17 milliarder på at transportere våben fra USA og belønnes nu med gigantiske olieindtægter fra Nord-Irak. Men Saddam Hussein ville ikke længere handle Iraks olie i dollars. Det skulle vise sig at være dødssynd. Den samme brøler begik Gaddafi, så man skabte en krig i Libyen med endnu en løgn. Man hævdede, at Gaddafi var ved at planlægge folkemord på sit eget folk. Det var bare ikke sandt. Gaddafis egentlige forbrydelse var, at han ikke mere ville sælge Libyens olie i dollars. Men den såkaldte petrodollar er selve fundamentet under USA's magt, så NATO og USA igangsatte et mange måneders bombardement, der kostede 30.000 civile livet. Medierne og politikerne hævdede, at angrebene var for at beskytte civilbefolkningen. I alle de vestlige medier kaldes denne massakre en humanitær intervention. Da det første velfungerende land var blevet sønderbombet og Gaddafi var blevet myrdet, konfiskerede USA 30 milliarder dollars fra Libyens centrale bank. Se, det har vi vist heller ikke læst om i pressen eller hørt om i Deadline. Men den største løgn i vores tid er løgnen om 9/11. Den begivenhed, der blev brugt som påskud til at smadre det ene land i Mellemøsten efter det andet, og som derfor er årsag til de mange millioner flygtninge, der nu søger tilflugt i Europa. Men det er tabu. Medierne og magthaverne gentager historien om Osama bin Laden og de 19 flykapere, uden at have bragt et eneste bevis på, at den er sand. Jeg har selv med adskillige journalister, chefredaktører, politikere, tidligere udenrigsministre og Danmarks Radios generaldirektør om en bevis. Ganske forgæves skynder sig bort. Danmarks Radios ledelse erkender, at de aldrig har set nogen beviser, men at de der stoler på de oplysninger, man får fra USA.
skyld er der virkelig grund til det. George Bush løg for eksempel 935 gange i sin præsidentperiode. 9.000 måske. Osama bin Laden blev udpeget som den ansvarlige af tv-stationen CBS. Allerede en halv time efter, at det første fly havde ramt World Trade Center. Man må sige, at de var imponerende hurtigt til at opklare det. Og i løbet af få timer var alle vestens medier ikke forklaret den, at brændende flybrændstof fik bygningerne til at styrte sammen. Men det kan bare ikke lade sig gøre. Det er imod fysikkens lov. Der er tusindvis af mystiske omstændigheder i forbindelse med kampen mod terror, som enhver journalist burde kaste sig over. Der er for eksempel masser af ubesvarede spørgsmål omkring terroraktionerne i London, i Madrid og i Paris. For nylig kom det frem, at de to terroranklagede fra maratonløbet i Boston viser sig at være uskyldige. Det afslører FBI's egne dokumenter. Men den ene blev dræbt, og den anden invalideret. So what? Shit happens. Og pressen ignorerer det. Den frie presses vigtigste grundregler om objektivitet og sandhed er sat ud af kraft. Tavshedens love gælder, og the show must go on. Journalisternes karriere er ødelagte, hvis de stiller kritiske spørgsmål, for de ved det jo godt, ligesom et hvert skolebarn, der kan gå på nettet ved det. En enkelt ærlig journalist har sagt det lige ud. Jamen, vi skal jo leve. Imens forsøger man stadig at affeje kolde fakta som tåbelige konspirationsteorier, for at lukke munden på alle os, der tvivler på det bullshit, de forsøger at bilde os ind. Heldigvis vokser bevidstheden over hele verden, og løgnene bliver afsløret en for en på Facebook, på YouTube, på Twitter, på graffiti, på film og teater, i tegnesteder, i litteratur og i billedkunst. Og det er vores ansvar at afsløre krigsspekulanterne. De er de stærkeste, ja, men vi er de fleste. Vi kan afsløre dem, hvis vi vil. På nettet ligger der et billede af Julian Assange med tape for munden. På tape står der: If the wars can be started by lies, peace can be started by truth. Eller sagt med vores eget motto, uden sandhed ingen fred. Tak til Pernille Grohe. Kommentar fra Folkets Hofnar, Greve Lyne. Værsgo, herr Greve. Ja, tillader jeg, når han tager ordet, til noget skal bringes til torvs. Hvem er det, der lige for tiden overskrider grænser? Er det flygtninge i deres elendighed? Eller er det politikerne i deres petentlighed? Fordi vores politikere her i landet, lige for tiden, så lukker de skoler, biblioteker, svømmehaller og hospitaler. Alt imens landet har store budgetter på kugler, krudt, bomber og raketter. Vil vores politikere virkelig helst føre krig og betale det med endnu et spareforlig? Ja, i så fald er der da ingen grund til at frygte terrorister, når landet kan bombes i stykker af en flok ministre. Ikke sandt? Så længe Danmark fører krige, skal ingen finansminister komme og sige, at der ikke længere er råd til de høje idealer med lokale skoler, biblioteker, flygtningecentre og hospitaler. Fordi det hele kan nå at være i orden inden vinter, hvis vi bare køber 5 kampfly mindre. Og det er ligesom, det lægger op til en lille vise, så den får I her. Ser I? Og Bush, han sagde til verden, nu går USA i krige. Og Fogh i fjor, han sagde, jo, det gør Danmark også lige. Irak, Irak.
ak, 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 ak. Irak, Irak, ak, ak, ak. Den danske hær skulle tage og pak. Men det kan den ikke lige. Næh, Irak var et farligt land, sagde vor udenrigsminister. Hver kvindebarn og ged og mand er faktisk terrorister. Irak, Irak, ak, ak, ak. Irak, Irak, ak, ak, ak. Den danske hær skulle tage og pak. For de er faktisk terrorister. Næh, Hamsterdam, han var en svans. Han myrdede sin egen befolkning. De danske soldater har overtaget den chat. Det er en helt, helt anden tolkning. Irak, Irak, ak, ak, ak. Irak, Irak, ak, ak, ak. Den danske hær skulle tage og pakke. For det er en helt, helt anden tolkning. Så blev der nedsat en Irak-kommission til at komme med en melding. Men lige før der kom en konklusion, så blev den skudt til tælling. Irak, Irak, ak, ak, ak. Irak, Irak, ak, ak, ak. Den danske hær skulle tage og pakke for den helt anden tolkning. Nu stod ham Fogh og Per Stigmann jo lige før en dommer. Men når vi synder i vores land, så lukkes alle lommer. Danmark, Danmark, ak, ak, ak. Danmark, Danmark, ak, ak, ak. Den danske hær skulle tage og pakke, for der er nogen, der fylder deres lommer. Humpa, humpa, humpa. Næh, nu må vi satse på vores kongerige, når den politiske nye adel svigter. For jeg skal hilse fra folket og sige, at alle de forpligter. Danmark, Danmark, ak, ak, ak. Danmark, Danmark, ak, ak, ak. Ja, Folketinget diskuterer pak. For alle de forpligter. Tak til Greve Lyne. Så skal vi høre tidligere jægersoldat, efterretnings chef i Forsvars Efterretningstjeneste og sognepræst Steffen Egede Glahn. Og Steffen vil tale om 11. september 2001. Værsgo, Steffen. Når jeg står her i dag, så er det fordi, jeg engang gjorde tjeneste i det danske forsvar, som ifølge grundloven er beregnet på forsvar i tilfælde af angreb eller indsats i forbindelse med FN-operationer. Det var et formål, som jeg helt og fuldt kunne gå ind for. Derfor var jeg soldat og officer i 24 år, blandt andet som kaptajn i Jægerkorpset, to gange i FN-tjeneste i Gaza, og på Kyberen, slutlig som major, 7 år i forsvars efter egen tjeneste, hvor jeg efter uddannelse i England blev chef for Englands Hænders anden sektion, som beskæftigede sig med kontraefterretningstjeneste og sikkerhed. Derefter blev jeg sognepræst i 26 år, og nu kan jeg jo se folk deres undrende øjne, måske lidt mistroiske mennesker, som ikke er klar over, at i visse situationer, så er det således, at virkeligheden overgår fantasien, både på den gode side og på den onde side. På den gode side vil jeg give jer et eksempel. Ser I? Min mor døde, da jeg var 3 år. Men inden da havde hun til min død, fordi hun vidste, at hun skulle dø tidligt i mit liv, skrevet det til mig på 3 vers. Første vers siger noget om kristendommen. Hun bruger udtrykket en stemme som billede på Jesus af Nazareth. Og så siger hun, som aldrig for mennesker kryb. Det er fordi dette digt er skrevet i 1937, da Hitler og Stalin, Mussolini og Franco var ved at få hele magten i Europa, fordi der var for mange mennesker, der krøb fra dem.
Verdens fremtid afhænger af mennesker, der ikke kryber for magthaverne, uanset hvor de befinder sig og hvem de er. Andet vers var så en tale om dåben, og tredje vers var en forbøn for mit liv. Min mor skrev følgende til mig. En gang har der lyttet en stemme på jorden. En gang i århundredes liv. Den stemme, som gav os Guds hellige ord, og som aldrig får mennesker kryb. Den stemme taler endnu til os. Den er os en ganske nær. Den kæmper verden af dårskab til trods, og Guds ånd er i kampen den svær. Den møder os først den hellige dåb og siger der, ganske stille, jeg møder dig her med tro og med håb. Kom hed til mig, barn lille. Og barnet ved jeg slet ingenting, men i dag bliver barnet en mand, og der er vores første store bøn, at Guds ord han finde kan. Så beder vi for dine barneår, at en engel må lede din fod, så dåben den med sin styrke står og fortæller dig, Gud er god. Så stemmen, som er vores frelsers røst, må lede hver dag dine veje, og bringe dig styrke, og bringe dig trøst, og blive dit dyreste eje. Det var sådan en lille afstikker fra manuskriptet. Nu vender jeg tilbage til manuskriptet, for ser I de sidste 6 år, har jeg studeret, efterforsket, hvad der egentlig skete, faktiske forhold, helt skæbnesvangre dag for 14 år siden. Og der er jeg stødt på et utal af kendsgerninger, som er stik imod den officielle Bush-Cheney-forklaring. Vi har i dag 14-årsdagen for den største forbrydelse i USA's historie. En forbrydelse, der har betydet enorme og ufattelige lidelser for millioner af mennesker. 14-årsdagen for det, jeg kalder Operation 9-11. Som en lille kreds af magtfulde amerikanere i virkeligheden stod bag. Magtfulde mennesker, hvis skrupløse magtbegær er en sådan grad, så de minder mig om topfolkene i Hitlers tredje rige. Fra denne indflydelsesrige kreds gik der stærke bånd til den amerikanske militærindustri og til toppen af Pentagon, CIA, FBI og NSA. Rigtig på, hvis du bliver ved, ja, så vil jeg sige ligesom Poul Reichhardt der i huset på Christianshavn, hvem er det, der taler, altså? Ja, ja. Et fremtrædende medlem af kredsen, denne indflydelsesrige kreds, var viceforsvarsminister Paul Wolfowitz, som daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen lovede dansk støtte til en angrebskrig mod Irak allerede et år før den blev skudt i gang. Da Bagdad var faldet, erklærede samme Wolfowitz, at vi er nødt til at få et regimeskifte i Syrien. Samme år blev han af Jerusalem Post udnævnt til årets mand. Resultatet af hans og andre personers gerninger ser vi i dag med flygtningeproblemet i Mellemøsten og Europa. Planlægning af Operation 9-11 har foregået gennem 4 år. Gennemførelsen skete stort set som planlagt, så det lignede et angreb udefra, der kunne retfærdiggøre de planlagte krige i Afghanistan og Irak.
Samtidig havde man effektivt fået aflivet de muslimske terrorister, der var blevet brugt i operationen, så de intet kunne afsløre om deres uddannelse på amerikanske flyskoler. Samt den under uddannelsen rigelige aflønning fra Saudi-Arabien, som havde fundet sted. I slutningen på dagen for 14 år siden kunne George W. Bush med tilfredshed tænke på dagens forløb. Han ville nu få en ufattelig stor magt over en del af verden, når han først havde holdt de planlagte taler om, at han ville stå i spidsen for det godes kamp mod det onde. Tænk jer gang, det sagde han faktisk. Og de, der ikke er med os, er imod os. De amerikanske planlæggere af Operation 9-11 var nu ikke helt så tilfredse. Flere ting var jo ikke gået, som de skulle. Derfor ville det blive alt andet end let at finde på troværdige forklaringer. Eksempelvis gik der for lang tid henholdsvis 56 og 102 minutter, før tvillingetårnene eksploderede, som de var forberedt til efter planen. Før det skete, var ilden i de berørte etager nærmest ved at dø. Derved blev det lettere gennemskueligt, at der var tale om en kontrolleret nedrivning. At det drejede sig om en særlig form for avanceret sprængning, fremgår den kendsgerning, at op mod 90.000 tons beton i hver af bygningerne, samt alt inventar i løbet af nogle få sekunder midt i luften, blev forvandlet til pulverlignende støv. Hvordan skulle man forklare det? Vedrørende Pentagon var det også ærgerligt, at der skulle gå en halv time, før den eksplosion kom, som skulle udradere det lille indgangshul, som var alt for lille til, at et stort fly kunne være gået ind igennem. Det betød, at flere tilstedeværende så dette, og hullet blev fotograferet. Så det fik blandt andet den pensionerede generalmajor og tidligere efterretningschef Albert Stubblebine til at erklære, Pentagon blev aldrig ramt af noget passagerfly. Ærgerligt var det også, at man var nødt til at sige, at flight 93 var styrtet ned på en mark i Pennsylvania, når man nu selv havde sørget for dets endeligt så højt op i luften, at der var lå vragrester ud i 12 km, en radius af 12 km. Hvordan skulle man få folk til at tro på, at det var styrtet ned på den mark, når førstehåndsvidner fastholder, at der ikke styrtede noget fly ned på det sted, hvor der slet og ret var blevet sprængt et hul i jorden? Ville folk virkelig tro på Bush-Cheney-administrationens forklaring, der siger, at det var vinden den dag, den lille brise, der havde spredt disse vragrester ud i så store afstande? Undskyld, jeg siger det. Det er en fornærmelse mod jeres og min intelligens. Så var der endelig det såkaldte 7. tårn i World Trade Center. En kolossal solid bygning, som faldt nærmest i frit fald kl. 17.20. Hvordan skulle man forklare det? Jo, man kunne jo i hvert fald fortige det, så folk uden for New York slet ikke hørte om det 7. tårn. Fra begyndelsen af planlægningen havde man nemlig regnet med, at normale mennesker ville befinde sig i en sådan choktilstand over denne forfærdelige hændelse, at de på mange måder ville være let påvirkelige
for manipulation. Det skulle naturligvis udnyttes. Og man havde som forbundsfælde et af de vigtigste medier, nemlig Rupert Murdochs tv-station Fox News. Herfra ville amerikanerne i de kommende år igen og igen blive bombarderet med de samme påstande, som intet havde med virkelighed at gøre. Og for eksempel Osama bin Laden, der faktisk ingen information eller kendskab havde haft til denne operation 9-11, før den fandt sted. Men det var lykkedes med propaganda og disinformation gennem året forud at få det til at se ud, som om han planlagde sådan en angreb. Efter 9-11 skulle han fremstilles som den, der havde haft ansvaret for angrebet. Og ved hjælp af Guantanamo og tortur, som for eksempel waterboarding, lykkedes det at få et par stakkels fanger til at understøtte den forklaring. Som planlagt skulle præsidenten også med taler understrege, at det ville være en form for landsforræderi at anfægte den officielle forklaring. Det skulle nok få de fleste amerikanere til at tige, og hvad angår presse, tv og radio i de allierede lande, så var støtten til en officiel forklaring for længst effektivt sikret på forskellig vis, ikke mindst via chefredaktører. De fleste mennesker kan jo købes for penge, desværre. Eller de kan trues til at gøre det, man ønsker, de skal gøre eller ikke gøre. De metoder, som CIA og Israels Mossad altid har benyttet sig af. Med disse midler og metoder skulle det nok lykkes at skabe en alternativ virkelighed, som folk ville tro på, selvom den intet har med sandheden at gøre. Sommeren 2002, hvor det så ud til, at verden fortsat ville tro på 9-11-døgnen, havde den kendte reporter Ron Suskin en interessant og ganske afslørende samtale med seniorrådgiveren for præsident Bush. Samtalen blev senere gengivet i New York Times. I samtalen sagde seniorrådgiveren direkte til Ron Suskin: "Vi er et imperium nu. Når vi handler, så skaber vi vores egen virkelighed. Mens du studerer, altid velovervejet den virkelighed, så handler vi igen og skaber nye virkeligheder, som du så også kan studere. Og det er på den måde, tingene vil udspille sig. Vi er nu historiens aktører, og du og dine ligesinde kan bagefter studere." Den opfordring har heldigvis mange, ikke mindst i USA, der har taget af. Verdensberømte amerikaner, professor David Ray Griffin fra Californien, har skrevet flere bøger om 9-11. I hans seneste bog fra 2011, som heller ikke er oversat til dansk, skriver han blandt andet i bogens konklusion: "At få 9-11-døgnet godt lagt er vigtigt. En åbenbar grund er simpel retfærdighed. Der er behov for retfærdighed for 9-11-familiemedlemmer, som må have sandheden fortalt om denne forbrydelse begået af kræfter inden for den amerikanske regering. Der er også behov for retfærdighed i form af straf til dem, der stod bag denne forbrydelse. Måske betragtede de sig selv som patrioter, fordi 9-11 ville stimulere den amerikanske økonomi gennem militærindustrien og ved at åbne op for olieressourcer. Men hvad enten den kan betragtes som lykkedes eller ej, så er disse amerikanere, de beregnede de militære ledere, som deltog planlægningen og udførelsen af denne operation, skyldige i mord og forræderi. Hvis
denne forbrydelsesbagmænd ikke bringes for retten, så vil de tro, at de kan slippe af sted med næsten alting. Sagt og skrevet af David Ray Griffin. Så kan du spørge, hvorfor har præsident Barack Obama ikke gjort noget ved denne sag? Dertil vil jeg svare, at hvis jeg var i Obamas sted, ville jeg heller ikke indtil denne sidste del af præsidentperioden have gjort noget velvidende, hvilke stærke kræfter vi er op imod. Samtidig må jeg dog sige, at hvis præsident Barack Obama ikke foretager sig et eller andet i forbindelse med denne sag, inden hans embedsperiode udløber, så vil han have svigtet det vigtigste løfte, han har aflagt, nemlig at ville bevare, beskytte og forsvare de forenede staters forfatning mod alle fjender, det vil sige både indre og ydre fjender. I så fald vil det være et spørgsmål, hvor meget en tiltro man kan have til USA som demokratisk nation. Men jeg har indtil videre, og trods alt, stor tillid til præsident Obama. Dertil kommer, at jeg har lagt mig på sinde, da apostlen Paulus skrev til menigheden i Rom, Romerbrevet 12:12, vær glad i håbet, udholden i trængsel og vedholden i bønnen. Sådan. Jeg ønsker jer fortsat god dag. Tak til Steffen Egede Glahn. Vi fortsætter jo, og tak fordi I stadig står der. Men jeg skal desværre videre, så jeg overlader konferencetjenesten til meget kompetente hænder her. Sandra D., som I måske har mødt, hvis I var her tidligere på dagen, vil overtage præsentationen. Tak, og fortsat god demo. Ja, jeg overtager lidt her igennem. Jeg skulle egentlig have præsenteret Anisette nu, men hun er desværre blevet syg. Men vi har været så heldige, at Willy Kommel og Frank Hasselstrøm er her i stedet for, og de vil spille noget musik for os nu. Så giv dem en rigtig, rigtig stor hånd. Willy Kommel og Frank Hasselstrøm. Tak fordi vi måtte være med her i dag på det her vigtige initiativ. Det er fantastisk at se, at så mange viser et andet ansigt end det, vi ser vores politikere vise i den her tid. Medmenneskelighed og kærlighed og fred. Vi starter med at spille en sang, som vi lige har skrevet. Og den er skrevet om alle de mennesker, der har flygtet fra krig og nød. Sounds,
Thank you.